inden vi starter, er der lige et par ting, vi skal huske, som gør livet meget, meget nemmere. Det ene er, at ilt i de her biologiske systemer, vi arbejder med, altid har en landing på minus 2. Så uanset hvad ilt sidder med sammen med, på nær sig selv, kommer jeg lidt tilbage til, så er det minus 2. Undtagelsen er peroxider. Og en af de peroxider, vi bør kende, det er brintoverilte. Der har ilt minus 1. Hvis ilt sidder sammen med sig selv, så gælder det samme som for ilt, som gælder for alle andre atomer, at de får oxidationstrin 0 for dem selv. Altså, når et af naboatomerne er en mand til en selv, så tilføjer det ikke noget. Så det betyder altså, at ilt er 0 i den her situation, hvilket ikke er så overraskende. Det næste, jeg vil snakke lidt om, det er afstemning af selve ligningen, så jeg vil skrive en ligning op, og gennemgå i detaljer, hvordan jeg når frem til at afstemme den.